Okay, can I just say something crazy? I love crazy. All my life has been a series of doors in my face. And then suddenly I bump into you. I was thinking the same thing. Because, like, I've been searching my whole life to find my own place. And maybe it's the party talking or the chocolate fondue. But with you, I found my I place. see your face. And it's nothing like I've ever known before. Love is an open door. Love is an open door. Love is an open door. with you, With you, with you. with you. Love is an open Come on! Nej! Alex, prøv at høre. Det er en bøsserøv! Alex, er jeg en bøsserøv? Ja! Fuck dig! Nå, Hej, jeg velkommen i min gode smags tjeneste. Ja. Med Anders Fuglsang Alex, skud. og Alex. Vi skal smage noget mere i dag. Noget, som du måske godt kan lide med sådan nogle ringe, hva? Med små kranse, hva? Bøsserøv. Kan du ønske noget i manden, den der? Cheetos med pizzasmag. Oui, oui. Til jer, der ikke kender Cheetos, de er som regel lavet med, ja, Ost. cheese. Ost. Cheeseost. Det er derfor, de har navnet. Down. Men lad os smage på det. Skal ikke det? Der er ikke så meget fikondik ved hvad det hedder, ved når vi skal smage ting, fordi det er bare at se, hvordan det åbent pakker. Det kunne ikke gøre strabigere. Det kunne det ikke. Lad mig sende åben. Lad os nu holde os for samlethed i sporet. Nå, skal vi se... tak. De er lidt stykker, de har overlevet. Det var bare en mere. Ja. De har overlevet flyttet hjem, så de er lidt stykker. Så jeg skal prøve lige... Vi lugter af oregano og ost. Skal jeg prøve? Ja, lad os prøve. Du snød i den der, kan man se. Jeg stikker lidt på den. Jeg stikker på. Jeg laver en musikvideo med alle de gay ting, Alex siger. Så var det som ostpuff med oregano. Ja. Så faktisk godt nok. Så husk, vi er en god smagstjeneste. Vi gør det, så I ikke behøver at gøre det. Og det bedste ved det er, man gør det her. Vi ses næste gang. Man skal ikke bide selv. Nej, det skal vi ikke. Fuck, jeg er idiot. Det er du.